Halløjsa alle sammen. Så skal vi have en unboxing igen. Jeg har været ude og købe mig et nyt Logitech-kamera. Jeg synes, de kameraer, jeg kører med lige nu, de kunne godt være bedre. Så nu har jeg valgt at prøve en C920, og vi laver selvfølgelig en sammenligning på alle tre kameraer, jeg har. Altså det, vi kører på her, og så hvad hedder det der sidder under min skærm. Sammen med den her, ligesom de andre videoer, jeg laver, hvor vi sammenligner kameraerne ved siden af hinanden, for at se, hvordan de kører. Så lad os se, hvor godt sådan et C920 kamera der. Ja, men til at starte med, så prøver vi at pakke kameraet ud, og så må vi se, hvordan vi får åbnet den her kasse her. Se, hvad den indeholder. Så der er vel noget her. Jeg har stadigvæk ikke fundet min stanekniv. Jeg ved ikke, hvor den blev af. Og ja, sådan der. Hvis I hører noget banken i baggrunden af lyden her, så er det fordi konen, hun er besluttet for at hænge nogle billeder op, og det skal hun selvfølgelig også have lov til. Det skal ikke forhindre os i at lave en lille video her. Så beklager, hvis der kommer nogle bankelyde. Hun har lidt der, hun gerne lige vil have ordnet, og det går vi velkommen til. Jeg åbner til, at den er parkeret lige nu. Lad os prøve at se her, hvad der er i. Sådan her. Ja. Der har vi så fætteren her. Der. Lad os sætte det sammen her. Sådan der. Sådan her, ja. Lad os se her, der er ingen CD med den her gang. Det er Logitech-kameraet. Der er selvfølgelig manualen, den her. Har vi ikke noget at bruge til. Kameraets pap her, det er væk med det. Har vi heller ikke noget at bruge til. Og så har vi selve kameraet. Hold op. Det er tungt. I forhold til de andre modeller, jeg har haft. Eller har her. Jeg kan se, at den har også sådan en gevind i bunden til at kunne montere på en tripod eller en stander. Ligesom det kamera, vi har her, det kører på. Så. Men lad os prøve at få. Hvad fanden. Der sidder nogle klister på. Det skal vi have fjernet for at folde den ud. Okay. Sådan der. Men lad os starte med at få den sat op på computeren. Og få indstillet noget driver til den, og så lad os se, hvordan den kører. Ja, her har vi så de tre kameraer. Det der er øverst til venstre, det er, hvad hedder det nye kamera. Øverst til højre er mit C615, som unbox sidste gang, og så har vi i bunden, i midten, mit nuværende kamera, det jeg har haft i lang tid. Og som man kan se på de tre billeder her, så er der stor forskel fra dengang til nyere og til det nyeste. Så der er stor forskel på kvaliteten af kameraerne her, og jeg kan klart anbefale C920'eren her umiddelbart, når man kigger på kvaliteten både af kameraet, men også altså kameras kvalitet i, og når man mærker kameraet, den vejer godt, og det føles som om, der er noget hardware i, der virkelig bare vil noget. I kontra de andre to. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at køre det lange løb her. Men umiddelbart, når man kigger på billedkvaliteten, den har meget pænere billede. Man kan godt tydeligt se, at det er et Full HD kamera, kontra Logitech C616, som kun er HD kompatibel. Altså den hedder HD 1080, men det er ikke Full HD. Og jeg vil sige, der er virkelig stor forskel på kvaliteten af de tre kameraer her. Så jeg håber, at mine videoer bliver bedre for eftertiden, når jeg begynder at bruge det her C920. De to andre, den kommer jeg nok til at bruge som noget baggrundskamera, eller nogle andre muligheder, hvad jeg nu kan finde på at bruge dem til. Umiddelbart virker jeg godt tilfreds med det her kamera. Det har en god kvalitet. Det er nemt at indstille. Alle tre kameraer står ens på standardopløsninger lige nu. Der er ikke blevet rettet i noget, hverken med lys, eller lyd, eller farver, eller hvad der ellers er indstillinger. De står helt standard i softwaren, når de bliver installeret. Så man kan bedre kan se forskellen af dem. Så Logitech, jeg ser 920, den får tommelfinger op af. Og jeg håber, I bliver ved med at lave nogle produkter i den dur, og gerne bedre. Så. Og til jer, som ser med, vel, tak fordi I så med, og hvis I vil se flere videoer, reviews og unboxing og guides, og hvad jeg ellers kan finde på at mærke, det er også ting. Jeg har noget vandkøling, jeg skal i gang med at montere nu her også, så der kommer lige en timelapse video med det i hvert fald, mens jeg monterer det. Men ja, tak fordi I så med, og husk at subscribe ned i bunden for opkommende videoer og hvad der ellers kan finde på.
I'm gonna go.